Har du nogensinde undret over, hvad det højeste er, en lama kan hoppe? Eller hvor høj den største tyr? Eller sågar, hvor lille den mindste ko er? Så er denne video en video, du er nødt til at se hele vejen til ende med ægte verdensrekorder fra Guinness Rekordbog. Husk nu at subscribe, så du ikke går glip af vores house-ture og andre skøre videoer som denne. Og så husk at trykke på like allerede nu, så jeg ved, du kigger med, og ikke blot er en af de andre 66%, som ikke kan finde ud af at subscribe. Okay, den første, vi kigger på her, det er altså en okse, som har de største horn, der nogensinde er set. Og den mødte altså op til den her konkurrence, og så var der var ikke engang en diskussion. Der var ikke noget, hvor de kiggede på de andre, der lige målte. De vidste, den der var den største. Men bare for lige at have noteret det i Guinness Rekordbog, så var de altså 298 cm lange. Det her, det er altså den hurtigste tid, en hund den har spist. Hvor mange pølser? Det var 10 pølser. Det er altså på 14,8 sekunder. Og det skete altså i det her show, der hedder Britain's Got Talent. Det er altså rimelig nice. Prøv lige at se, der ligner altså også en, der får spist en hel del pølser. Men det var altså på 14,8 sekunder. 10 pølser. Det er rimelig sindssygt. Jeg tror ikke engang, jeg kunne. Jeg tror, jeg ville brække mig for vild. Nå, så skal vi over og så se på den allerlængste kat, der overhovedet findes i hele verden. Det er altså en Maine Coon, og den er 120 cm fra hale til hoved. 120 cm, det tror jeg altså, det er på højde med nogle af jer derude. Og, men den blev altså ikke noteret i Guinness Rekordbog. Jo, det blev den senere, men den var ikke den længste på det tidspunkt. Man opdagede den ved et tilfælde, fordi den længste, den viser sig faktisk at være 14,8, tror jeg det var. 118 cm, det var sådan det var. Så det er meget tæt på, men de opdagede den alle her, og det er så ret sindssygt, hvor stor sådan en er. Du kan se, hunden den tør næsten heller ikke. Så skal vi altså over og kigge på den højeste hund nogensinde. Den er altså, når den bare står, så er den altså 103 cm, men det der så er ret sindssygt, det er, at du kender godt det der med, at en hund den gerne lige vil op ad en. Og hvis den her, den stiller sig på bagbenene og rejser sig op, så er den fra jorden, og så hele vejen op til sit hoved, der er den altså 220 cm. Jeg tror ikke engang, jeg kan forklare, hvor det er mere end dobbelt så stor af, hvad du garanteret er. Det er rimelig sindssygt. Ej, nok ikke mere. Men det er i hvert fald ret højt, hvor stor den hund, den i virkeligheden er. Så skal vi over og kigge på den allermindste ko, der overhovedet findes i hele verden. Den er altså fra Indien. Altså, hun er ikke alene, er hun ikke særlig høj. Hun er faktisk blevet ret kendt. Så det er altså en, folk de kommer og får taget billeder med, og de er rimelig vilde med hende, fordi hun kender sit navn, så hun kommer rent faktisk, når man kalder. Men det er altså den allermindste ko, der nogensinde er registreret. Og som sagt, folk de kommer og får taget billeder og selfies og alt muligt med hende, fordi hun er så vanvittigt kendt. Så skal vi over se en rigtig parkourhund. Prøv lige at se, hvor sindssygt den der, den hopper rundt omkring. Det er Neo-hunden, som... Prøv lige at se, det er jo ikke bare... Det er noget vanvittigt hurtigt, og den er overhovedet ikke bange for noget som helst, sådan som den bare springer rundt. Det, der er vanvittigt ved den her, det er, at den skal igennem de her 10 loops, der kommer her, og det gjorde den altså på 8,6 sekunder. Det er sådan altså en sand parkourhund, det der, og den er lynhurtig. Prøv at se, hvor hurtigt den også bare springer, når den skal afsted. Det her, det er altså en hest, som står på ben. Bagben, altså. Den står altid på sin ben. Den står på bagben i 9,2 sekunder og hen over 10 meter. Det er en rigtig, rigtig flot hest, og det er en sheik, en meget stolt sheik, der ejer den, og den ligger altså på fjerdepladsen her. Så er der den her lille bitte hund her, som er den dygtigste lille hund til at lave 58 jumps sammen med sin ejer, partner, whatever. Jeg ved ikke, hvordan man fandt ud af, at man kunne det der, men det er i hvert fald rekorden. Så er der den højeste okse, altså den højeste ko, tyr, kan man vel godt kalde det. Den er 193 cm, og det er altså op over sit rygmål, altså lidt ligesom man måler heste, så hovedet tæller ikke med i det her. 193 cm, den vejer over 1 ton, den spiser 45 kilo hø om dagen, og den smider 70 kilo lort om dagen. Det er bare den vigtige viden, jeg synes, I skal have. Men 70 kilo lort, det er mere, end hvad I vejer. Tror jeg. Det er nok mere, end hvad de fleste vejer derude, så det er rimelig sindssygt. 70 kilo lort, hver dag. Hver dag. Så kommer min yndlings her, som altså er Kasper, lamaen Kasper, som bor over i Storbritannien og kan altså hoppe 1,13 meter høj. Det er altså noget, som ejeren er sådan rimelig stolt af, og den bor altså på en farm sammen med en masse andre lamaer, men det, der er sjovt ved den, det er, den har faktisk ikke lært det af lamaerne som sådan, den har lært det af de hunde, der bor på stedet, så det er rimelig sindssygt. Hvis du godt kunne lide en speedvideo som den her, hvor vi lige kommer en eller anden form for information igennem, og der ikke er alverdens reklamer i den her video, så husk lige at trykke på like, husk at subscribe, og så skriv gerne ned i kommentarfeltet, om det er sådan noget, du godt kunne tænke dig at se mere af. Jeg er rigtig glad for, at du gad at se den her video i hvert fald. Det var bare lige en lille ekstra video, så tusind tak, fordi du kigger med, og vi ses i næste video.